Dengang jeg var reservelæge på et større københavnsk hospital, arbejdede jeg tit på skadestuen. Og en aften, en sen nattetime, bringes der en narkoman ind. Han har taget en overdosis, han er bevidstløs, og han fremtræder fuldstændig, som vi forventer det fra en narkoman. Han er sølle, han er beskidt, og så er han jo som sagt bevidstløs. Det fremgår meget hurtigt, at det er en overdosis, og behandlingen af en overdosis er meget nem. Der findes en fuldstændig præcis modgift, man kan give. Det gør vi, og et kvarter efter er narkomanen både vågnet op og sådan set klar til at gå hjem. Men nu er det, historien bliver mindeværdig. For inden narkomanen går hjem, så kommer han hen til mig og sygeplejersken. Han takker for god behandling, og så fortæller han os meget klart og meget kortfattet, at han har fået en ny heroinhandler. Den her nye heroinhandler har ændret på koncentrationen af heroinen. Det var derfor, han var kommet til at tage for meget. Det var derfor, han var blevet bevidstløs. Han undskylder den ulejlighed, han har forvoldt ved sin ukontrolleret, utjekket opførsel, og som han siger, jeg kan jo godt se, I har travlt. Takker han igen for opførselen og går sin vej. Den mand gjorde mig glad. Han viste respekt for mig og mit arbejde, han udviste gode manerer, og frem for alt, så gjorde han, at jeg fik respekt for ham. Sådan er det tit, synes jeg, at man møder folk, som kommer fra det, vi kalder samfundets bund, og som i virkeligheden består af mennesker, som er udsat for nogle store problemer, enten er det sygdom, eller også er det problemer med at opføre sig ordentligt i samfundet, så man får en masse problemer, folk med en masse problemer, men som alligevel evner at udvise gode manerer. Og hver gang bliver jeg glad. Ikke overrasket, men glad. Og vi ved også alle sammen, at man tit møder mennesker, som tilsyneladende befinder sig på livets solside, men som alligevel ikke orker at udvise gode manerer. I de situationer bliver jeg ikke vred. Jeg bliver ikke ked af det. Jeg bliver ikke skuffet. Jeg resonerer blot og tænker, du har det så godt, og du orker alligevel ikke at bare prøve at få tingene til at fungere mellem os. Du orker ikke at udvise gode manerer. For hvad er de gode manerer? Jo, de gode manerer, det er evnen til at kunne sætte sig ind i, hvordan andre har det, og evnen til at bruge denne erkendelse til at ændre sin adfærd, så alle parter har det bedst muligt. Det er gode manerer. Og hvor sidder de så henne? Jo, de sidder her fortil i hjernen i pandelapperne. Den smukkeste del af hjernen, og måske den smukkeste del af menneskekroppen i det hele taget. Det er her, de gode manerer sidder. Det er her, det område er, der for alvor adskiller os fra dyrene. Dyrene har nemlig ikke gode manerer. En af vores allernærmeste slægtninge, gorillaen, den er i stand til at tage sig af sine børn. Den kan udvise noget, der til forveksling ligner kærlighed over for sine børn, måske også over for sine artsfæller. Den kan lege sammen, de kan hygge sig i hinandens selskab, men de er ikke i stand til at udvise gode manerer. Man siger aldrig en gorilla, eller man hører aldrig en gorilla sige til sig selv, se nu der gamle gorilla Ole. Han har tabt 20 bananer. Han sidder og hænger med hovedet, det har han gjort hele formiddagen. Jeg tror sandelig, jeg går og fortæller ham en vittighed for at muntre ham lidt op. Det sker ikke. Gorillaen har ikke evnen. Det har vi mennesker. Vores menneskehjerne er udviklet fra aberne til et højt niveau, som har gjort os til jordens herskere. Ja, der er faktisk rigtig mange videnskabsfolk, der mener, at hjernen er udviklet primært for, at vi mennesker kunne arbejde sammen i indviklede sociale samfund. Og det er denne evne til at lave samfund og samarbejde på et meget højt niveau, der har gjort os de store herskere over jorden, som vi er i dag. Så jeg tager ikke munden alt for fuld, når jeg siger, at grunden til, at hjernen blev udviklet, det var, fordi vi skulle have gode manerer. Hjernen blev skabt til de gode manerer, og det synes jeg ærligt talt, vi alle sammen skulle benytte os af.